Yes, jeg er ved at spise de kiks og upload. Det er del 2 af mine spiser og skål kiks video. Det tager lang tid at upload. Jeg skal også have to cola nu. Og lige ved at proppe, måske sørge for at få de der hukommelseskort på plads. Fordi de er sådan bitte små, de forsvinder. Skal lige starte med at nej, jeg skal lige uploade del 3 af min gåtur. Fordi jeg bruger samme tekst. Det er det, jeg er optaget ude for. Men jeg har sådan, jeg har en pause med at gå og filme ude for i midtbyen her, hvor jeg bor. Fordi min YouTube-kanal skal ikke handle om det. Og en eller anden dag kommer jeg til at filme nogle mennesker, som ikke har lyst til at komme med på video, så kan jeg få nogle problemer og sådan. Nå, der ligger også, der ligger et værtshus i min by, hvor der også er fulde mennesker. Fulde mennesker, der render rundt. Så ja, du skal lige, lige uploade en af min, min nettohår. Så mangler de her to videoer med kiks. Jeg skal så klikke 50 gange hver video. Det er det, jeg er træt. Jeg er ikke træt af at lave videoer, så jeg er træt af, at jeg skal klikke 1000 gange her hver dag. Yes. Mangler to videoer. Så lige klik 100 gange mere. Jeg skal lige have den her i opladeren. Så den blinker grønt her. Den er færdig. Mange halv 10. Jeg har pauset TV-avisen, jeg skal se forfra. Ikke det hele, nu er det for sent. Jeg har også sådan en game video. Jeg skal også have noget cola. Så jeg er glad for den dag, jeg fik hentet de der mange kasser. Kom i gang med at pakke ned. Så er det bare med at fortsætte. Skal tømme de der skabe for glas og sådan noget. Jeg kan godt pakke en hylde med de glas her. Alle de glas, der står der, kan godt pakkes ned. Sådan set også de der glas. Så kan jeg lige beholde et par drikkeglas. Så også alle de glas, der står her. Alt det der kan pakkes ned, og meget det her også. Og noget af det, der står deroppe også. Så kunne jeg gøre det en dag. Så skulle jeg gøre det i dagslys. Ja,
Lad os få uploadet det sidste her, og komme i seng igen. Jeg skal lige låse min hoveddør ordentligt. Sådan her en time. Nej, jeg er glad for, glad for, at jeg fik ordnet det der. Jeg er træt. Jeg kan ikke rigtig snakke mere, fordi jeg er ved at være træt.